Hej og velkommen til Ny Livsstils hjemmeside. Jeg hedder Birgit Kandegaard Bonde og er fra Otterup. Jeg har Ny Livsstil nu på 11. år og har arbejdet med kostomlægning i 18 år. Først i et andet koncept og siden 1999 med mit eget Ny Livsstil, hvor jeg har tabt 43,5 kilo efter de principper. Og jeg elsker at vejlede andre til at få et rigtig godt vægttab. Jeg underviser ude på forskellige virksomheder og ude at holde foredrag, blandt andet om sund livsstil, men også omkring hudpleje, anti-aging, farver og stil og alt hvad der vedrører en ny livsstil. Og jeg elsker simpelthen mit arbejde. Det kan ikke være mere spændende. Og jeg prøver så at følge med tiden, og derfor har vi lavet det her videoklip. Det er nok ikke lige det bedste, det kan være, at vi kan grine af det om et halvt år, men følg med på hjemmesiden, for der kommer til at ske en masse nye spændende ting. Vi arbejder med en hel del nyheder, så kig forbi og kig ind i shoppen, hvor du kan købe mine slankebøger. Hej!